Så altså læringer for det her projekt og projektets mindset, da de byggede denne her tjeneste her, fra at gå fra ren CMS, du kan sige content management, til mere til context management eller search, om man vil. Men det var, at herover der var det CMS-specialister, herover der er det selvfølgelig search-specialister. Det tror jeg giver lidt sig selv. Men det her, det giver måske ikke helt sig selv. Herover der er det redaktører, som skal sidde og sige, ej, det her, det handler om det her, det placerer vi herover og ploppe ting rundt og skrive en masse artikler. Og hvad skal vi finde på at skrive nu? Og nu på hvad for en nyhed skal vi have på vores site eller i vores nyhedsbrev? Og hvad skal vi sende ud til brugerne? Alle de her tanker, det gør de ikke mere. Det gør myndighederne. Det handler om nu, det er, jamen nu skal vi sørge for at strukturere brugeroplevelsen. Nu har vi nogle bibliotekarer, nogle informationsarkitekter, som vedligeholder synonymer, taksonomier. Når jeg skriver moms, staver M-O-S-M, jamen så finder jeg også moms for eksempel. Det er det, de sidder og laver i dag. Sørg for, at findability og hastighed er det spiller, og tuner den her motor her. De gik fra en taksonomi for alle, altså det vil sige den samme måde at komme igennem det her navigation på for alle, til at lave en facetteret navigation, som jeg viste jer. Vi gik fra antal besøgende til, hvor hurtigt finder vi ting. Så målingerne, der er sat op i dag, det starter ude på forsiden af Virk.dk og ender hos de forskellige myndigheder, hvor der er sådan en lille webbeacon, som sender en besked. Nu kom der en fra Virk.dk, og han lavede en succesfuld indberetning. Det er kriteriet i dag, og ikke det vil sige, hvor mange succesfulde indberetninger har vi, og ikke hvor mange besøgende, som er et ligegyldigt tal i virkeligheden. Og her, et typiske projekter kan godt være, nu er vi kommet i luften, og lad os komme ned til det næste. Her, jamen der kom man i luften, og det var først efter et år eller halvandet, at man havde fået bygget alle synonymerne, alle keywords, alle relationerne op, og havde fået tweaked og sat målingerne op, sådan, så nu kan vi se, at det fungerer. Så det vil sige, projektet, jamen vi kom med den her indstilling her, vi endte med denne her, så der var selvfølgelig nogle ændringer undervejs i projektet, og et mindset, der blev ændret sådan ret markant. Og hvis I spørger Virk, så tror jeg, de vil være rigtig glade for det. Så learnings. Nu kan I se, mange af de interfaces, jeg viser, de er sådan rimelig heftige med en masse forskellige kontroller og muligheder og lister og indsnævringer, drags and drops og alt det her. Så det er sådan rimelig vigtigt, at design og teknologi taler en smule sammen her. Hæftig dialog med, hvad kan lade sig gøre, og hvad er det brugerne skal, og hvad for nogle muligheder har vi så med de tekniske platforme her. Søgning kan ikke være og må ikke være en efterrationalisering. Men når vi laver portaler, noget af det jeg viser i dag, og det er stort set, jeg kan næsten ikke komme i tanke om nogle scenarier, hvor man ikke kan lave en bedre brugeroplevelse, hvis man bruger nogle af de teknologikomponenter, som jeg har talt om, altså det med at fange hensigt, det med at lave en relevansmodel med integration og lave noget personalisering, hvor man kan bruge søgning som teknologikomponenter kan det her, så kan man næsten ikke bygge en portal, uden at man tænker det som en vigtig del af det. Og så stadigvæk, så er det her, fordi man laver sådan nogle heftige interfaces, jamen så skal man lave ret meget validering og kvalitetssikring i de indledende faser på koncept og interfaces. Altså nogle af de resultatnavigatorer, som jeg viser jer med sliders, og det er nogle gange en super god idé på tegnebrættet. Det kan også være, at det ikke virker, fordi brugerne simpelthen ikke fatter, hvad man skal gøre her. Så det er ikke blevet en endelig konvention endnu. Det begynder at blive det, fordi Google også får flere og flere sådan nogle resultatnavigatorer ind i deres interface, og alle bruger Google eller lignende søgetjenester. Søgeresultatets layout, ranking, indhold, jamen er afgørende. Det er jo, man kan kun bygge sådan nogle tjenester, og det er sådan ligesom et slutord, hvis man også har nogle gode data at bygge det på. Så det starter med data, og derfor tog det også en rum tid, før at Virk var i stand til at lave en løsning, som performede. Og nu det her avisklip, cirka et år gammelt nu, tror jeg, og de krydsede for første gang 100.000 indberetninger på en måned. Jeg tror, de er op imod snart nærmere 200.000, og det er blevet en succes derinde, og det er blevet en løsning, som er blevet minimal, som er nemmere at vedligeholde, som er nemmere at videreudvikle på. Så i tredje forsøg og fremadrettet, der virker Virk simpelthen. Så den sidste budskab for mig, som ligesom skal prøve at summere op nogle af pointerne fra snakken her. Det handler selvfølgelig om virksomhedens data, det handler om at forstå brugeren, og så handler det om, hvad man kan med teknologi. Men det er den individuelle oplevelse, som er i centrum.
Vi snakker om et fremmed frækt ord her, kontekstafhængig relevans. Altså, hvordan kan vi skabe en kontekstafhængig relevans for brugeren, som er på farten, for brugeren, som sidder og skal have et svar på noget, for brugeren, som skal finde ud af, jeg er i Københavns Kommune, jeg skal finde en vuggestueplads, hvad det koster det, hvorhen findes den. Vi taler om de her dynamiske løsninger, hvor brugeren selv former sin oplevelse i dialog med systemet. Vi taler om en oplevelse, som kan spænde over flere kanaler. Jeg har ikke vist så mange af de demoer i dag, men der findes et hav af muligheder her. Og så kan man sige, research og design er vigtigere end nogensinde før. Altså, hvem er de her brugere? Hvad har de behov for? Hvordan designer vi et interface, som kan bruges, når det nu bliver så hæftigt i brugergrænsefladen, som jeg har vist jer? Det var egentlig ordene. Tak fordi I kom.